Hvis du godt kan lide at cykle, og du nogle gange tager en cykeltrøje på, og du er en veteran med men for udsendelse, så har jeg et tilbud til dig, og det er det her cykelevent, der hedder Ride for Rehab. Ride for Rehab er en stor cykelevent, som bliver afviklet hver andet år, og næste afvikling ligger i august 2027. Det vil sige, at der er relativt lang tid endnu, men det er også vigtigt, fordi at Ride for Rehab er et stort projekt. Det er 9 etaper med ca. 800 km, så man skal altså være godt forberedt for at kunne gennemføre den her event. Hvis man starter allerede nu, så er det ikke noget problem at blive optrænet til at kunne gennemføre det. Heller ikke selvom man ikke tidligere har noget cykelerfaring. Det skal vi nok kunne hjælpe dig med. Men derfor er det vigtigt, at man kommer ud i vores safe zones, som er de her cykelfællesskaber, der ligger forskellige steder i landet. Det vil sige, at der er også et tæt på dig. Mere information kan du finde på DIFs side, hvor der er det her safe zone kort. Der har vi også andre safe zone tilbud end cykling. Men altså, hvis man kommer ud i de her safe zones, og man får den træning, der skal til, og man bliver godt forberedt, så kan man altså sagtens gennemføre den her relativt store cykelevent. Og det der er med cykeleventen i den her format, det er, at når man kommer ud på lidt glat is og lidt tynd is, og det gør alle, når de kører så langt over så mange dage i træk, så bliver man altså udfordret. Det er, når man rammer den her udfordring og oplever, at man med støtte og opbakning for dem, der er omkring en, godt kan gennemføre. Det giver altså en tro på, at man også kan gennemføre andre ting i sit liv, som kan virke uoverkommelige. Og derfor så har den her event en relativt stor rehabiliterende effekt. Så hvis du har lyst og mod til at deltage i det her Ride for Rehab projekt, så skal du helt sikkert melde dig på den interesseliste, du kan finde inde på vores hjemmeside. Interesselisten er ikke en tilmeldingsside, og det vil sige, at når du melder interesse på, er du ikke sikret på at kunne deltage. Vi prioriterer de deltagere, som ikke har været med tidligere, det vil sige førstegangsdeltagere, dem prioriterer vi. Og har du været med tidligere, så må du også stadigvæk godt skrive dig på, fordi det er ikke nødvendigvis sådan, at alle pladser kan gives ud til førstegangsdeltagere hvert år. Så der er altså mulighed for at komme med, selvom man har været med tidligere. Men skriv jer på interesselisten, det er rigtig vigtigt. Og så er det rigtig vigtigt, at du faktisk har lyst til at cykle, fordi det kræver altså, at man kan afsætte noget tid til at cykle rundt i sådan en trøje her, og blive godt klædt på til den her kæmpe store event, som er en stor oplevelse for langt de fleste. Så har du lyst til at få nogle gode oplevelser med i bagagen, du har lyst til at flytte dig fra et sted i livet, der måske er knap så godt, til et andet sted i livet, som er endnu bedre, og du har lyst til at være en del af det her projekt, som er et samarbejde mellem Kroafonden og DIF Soldaterprojekt, så synes jeg, at du skal melde dig på interesselisten, og så følge vores YouTube-kanal, hvor der kommer løbende nye informationer op. Så kommer der også til at være nogle samlinger, som I kan finde information på, hvor der er en god idé at deltage. Det er faktisk lidt krav at deltage, og det er jo for, at vi lige kan hjælpe jer at se, er der noget, vi skal hjælpe dig med, særligt i den her henseende. Så skriv jer på interesselisten, og hvis du virkelig gerne vil deltage, så begynd din træning allerede nu hen over sommerferien. Se nogle af de teknikvideoer, der ligger på vores YouTube-kanal, og så få noget mere viden, så du kan komme godt i gang. Det var alt for nu. Benjamin fra DIF Soldaterprojekt. Ride for Rehab.